Rollingerne får snart ferie, så nu er det tid til at planlægge rejsen. Du leder på nettet efter den billigste charterløsning, og er som sædvanligt ved at falde bagover på grund af de oppustede højsæsonpriser. Men du har hørt en lille fugl synge om, at det er billigere at flyve fra Hamburg. Tyskernes ferieperiode er forskellig fra vores. Det betyder, at du kan tage børnene med på ferie i den danske industriferie til lavsæsonpriser. Du kan barbere 20-40% af prisen ved at flyve fra Hamburg i stedet for Kastrup eller Billund. Lufthavnen i Hamburg er stor og dejlig nem at finde. Men du orker bare ikke at kæmpe dig vej igennem junglen af tyske rejseselskaber med den tysk-danske under armen for at finde de gyldne billetter. Og hvad med rejseforsikring og Rejsegarantifonden? Har man overhovedet samme tryghed som med danske rejseselskaber? Bare rolig. Vi har løsningen, der gør det let som en brise. Skovrejser.dk. Her får du et overblik over mere end 60 forskellige rejseselskaber, så du nemt kan finde og bestille den billigste rejse. Du kan lægge rejsen præcis som du har lyst. 4 dage eller måske 1,5 uge. Det er altid fleksibelt. Og ikke nok med det, så kan du dækkes af din eksisterende danske rejseforsikring eller tilkøbe en tysk rejseforsikring gennem os. Og du er altid dækket af den tyske rejsegarantiordning. Du får rejsen til akkurat samme pris, som hvis du købte direkte ved de tyske rejseselskaber, men med dansk tryghed og support hele vejen igennem. Og når turen går mod Danmark igen efter en dejlig ferie, så kan du endda spare penge på lidt grænsehandel. Så hvad venter du på? Tag forbi skovrejser.dk. Rigtig god ferie!